Jamen, velkommen til Bilka Sønderborg. Vi skal lige sådan en tur rundt her i varehuset, hvor vi er ude på lagerne. Vi er inde i butikken herinde. Og så skal jeg nok fortælle jer nogle funktioner, som man arbejder med, når man kommer fra Projekt Klap. Vi er på besøg i Sønderborg, hvor det er en gruppe borgere fra det beskyttede værksted, der er på rundvisning i Bilka. Her har de nemlig mulighed for at få et job gennem Projekt Klap. Vi prøver at tilbyde rigtig mange ting herinde, for at I også får en succes. Jeg kunne godt tænke mig at prøve noget nyt, nemlig, og for at se, hvordan et rigtigt arbejde er. Jeg kunne godt tænke mig at komme ud i noget praktik, eller... Det beskyttede værksted i Sønderborg hedder i dag Sabu, og har fire værksteder i og omkring byen. Og der er mange forskellige beskæftigelsesmuligheder her. Men for de borgere, som ønsker at prøve kræfter uden for det beskyttede værksted, har Sabu skabt muligheder gennem samarbejde med en række lokale virksomheder. I dag arbejder Sabu sammen med det landsdækkende projekt Klap om at formidle job til førtidspensionister i virksomheder Klap har samarbejdet med. Som her, Bilka. Vi har et rigtig, rigtig godt samarbejde. Kommunikerer rigtig godt sammen og snakker rigtig godt sammen. Nu her kommer jeg lige ind og ser delikatessen herinde, hvor de sørger for at lave smørbrød og sandwich. I kan lige prøve at kigge ind, hvor mange der er allerede nu her. Og det er bare noget af det. De kommer hertil med måske en tro på, at de ikke kan noget, fordi de har været på de her beskyttede værksteder. Så det her med at komme ud i en virksomhed, ud og se, hvordan det er at arbejde, hvordan arbejdsmiljøet det også kan være, det er nogle gange en rigtig meget stor øjenåbner for dem. Så vi kan tilbyde, at de får et indblik i, hvordan en arbejdsplads den fungerer, hvordan man fungerer også blandt kollegaerne, så den sociale, ja, sociale aspekt er også med i det. Et nyt job for disse borgere er en særlig udfordring, og de kan have flere problemer at slås med i den sammenhæng. Men hvad er det, der kan bekymre? Det er at komme et fremmed sted hen og ikke ved, hvordan dagen skal være. Og der er flere ting, der kan gøre en usikker. Kan jeg også bruge til noget her i Bilka? Jamen det kan du sagtens. Bare fordi du sidder i kørestol, er der altså ingen hindring for, at vi ikke kan finde nogle opgaver til dig. Vi har nogle borde, der kan hæve sig op og ned, så det kan sagtens lade sig gøre. I Bilkas bistro finder vi Julie. Hun har netop fået sit job gennem Projekt Klap. Men hvad tænkte hun, inden hun startede på jobbet? Jeg kendte dem ikke først rigtigt. Men jeg hopper bare ud i det. Julie, hun startede jo i 4 års praktikforløb. Og efterfølgende blev hun ansat i opvasken i bistroen. Så nu fungerer hun jo som en helt almindelig medarbejder, hvis man kan sige det sådan. Og er en del af at være ansat i Bilka Sønderborg. Jeg synes, jeg bare har det godt herude, og de sidder mod mig, mine kollegaer, og det er sjovt. Er det en mulighed for, at man kan komme i praktik? Noget som TV, radio og TV? Ja. Interesserer du dig for det? Der er masser af muligheder. Ja. Masser af muligheder. Ja. Så det kan også være, hvis du har lyst til radio og TV den ene dag, og tekstil den anden dag, og tredje dag vil du gerne være i bageren her. Jamen så er det det, som vi aftaler, og det som vi prøver. Det er på grund af, at jeg gerne vil ud og tjene mine egne penge og få et rigtigt job, så jeg kan tjene mine egne penge, så jeg kan få råd til lidt af hvert. For os er det jo en kæmpe hjælp, altså som Julie, der er ude i opvasken, som Jørgen, som er ansat som vognedreng, der skubber vognen ud på vores parkeringsplads. For dem er det jo stort, rigtig, rigtig stort for dem, at de får ejerskab også for det. For os er det jo også en kæmpe hjælp med de her opgaver, så vi har tid og fokus på nogle andre ting. Wow. Men det er vigtigt for os,
at I får et rigtig godt forløb. At I får afprøvet nogle ting, at I får succes herinde. Projekt Klap. Et projekt under Landsforeningen Lev.